Lad os tage et nærmere kig på den 7-sæders variant af Hongqin. Det er jo både premiumen og komforten, der er udstyret med 7 sæder. Den, jeg har med i dag her, det er en premium. Du kan selvfølgelig vælge at være solidarisk, hvis der sidder nogen på de bagerste sæder, og skyde dit sæde frem. Enten det her, eller hvis man er lidt stærkere, så kan man også tage det store her og køre det frem. Og så er det forholdsvis plant, hvilket gør det meget nemt, hvis du nu har et Isofix-sæde, du skal have sat i her eller herover. Jamen, så klikker det lige i. Der er ikke nogen høje kanter, som du skal presse imod. Og så har den selvfølgelig også et armlæn her med 2 kopholder i. Og så tænker du, men Victor, jeg har slet ikke brug for 7 sæder. Nej. Så har du bare en 5-personers bil med usandsynlig meget plads. Prøv at tænke på at køre ned til Tyskland og handle i den her. Du har plads til hele butikken. Skal du om på de bagerste sæder, så trækker du fat herop. Og så river du bare til frem, og så kan du hoppe lige ind. Og så skubber du bare tilbage for at sætte dem på plads igen. Skal du have lagt sædet ned, så er det bare den her, du trækker fat i. Så er det bare at lægge en lille let madras, og så er du på camping. Bagsæderne heromme er på samme måde som de andre udstyrsniveauer. Elektriske. Og der er det så smart, så når du ligger bagsæderne ned her, så slipper nakkestøtterne selv og vipper fremad. Så skal man ikke gøre noget. Og for at sætte dem på plads, der tager du egentlig bare fat i dem. Sådan. Og sådan. Og så er du klar til at køre. Det tror jeg sådan set var alt, hvad jeg kunne finde på at sige om de 7 sæder i en Hongqi. Kunne du tænke dig at vide noget andet, så skriv det ned i kommentarerne, så laver vi gerne en video om det, eller svarer dig på dit spørgsmål. God dag.